Hallo, velkommen her til min videoblog nummer 30. Er det allerede nummer 30? Ja, for den det går bare ud derudad, det kan jeg godt sige. Jeg har hjemme besøgt Tobias. Yeah. Tobias TKB, han er super rapperen. Takker. Og jeg har faktisk hjemme ved ham helt privat. Og det er mega flot herudover. Prøv lige at se deres flotte have. Altså, det er virkelig flot. God udsigt og masser af træer. Der er dejligt mange træer. Ja. Er du glad for at vokse op sådan? Man kan næsten godt sige, det er en skov. Ja, det er meget hyggeligt. Ja. Er du naturmenneske? Ja. Det er du ikke? Nej, jeg synes, naturen er hyggelig at være i. Ja. Og sådan noget, men det er ikke sådan, jeg gider ikke sådan leve i den. Nej, okay. Men du har jo din trampolin dernede. Den skal vi i hvert fald lige ned og se, fordi du er jo mega dygtig gymnast, jo. Kan man godt sige. Ja, og jeg prøver at være det. Nu er du beskeden. Altså, du er super sej, ikke? Tak. Og nu skal vi ned og se dig give den gas ned på trampolinen, ikke? Ja. Skal vi gå derned? Det skal vi. Super. Så er vi nået ned til den her trampolin, hvor at Tobias, han giver den gas, og han er altså ret dygtig. Man kan godt sige, at han er altså ikke en amatør. Altså, hvis jeg skulle derop, så ville det gå fuldstændig galt, men man kan godt se, at Tobias, han har styr på det. Og Tobias giver den gas. Og vi har det smukke hus i baggrunden med den hyggelige altan, hvor han også sidder ret ofte op og hygger sig. Så det er Tobias helt private. Nu sidder jeg her igen med Tobias, og han er jo super rapperen. Og for og sådan ligesom at understrege, at det er rigtigt, hvad jeg fortæller jer. Så Tobias, giv mig lige en rap. Det sagde jeg bare en drømmer. Jeg hørte dem sige, der er altså noget i vejen med den knæk der. Se om han har hovedet i stjerner. Jeg er lys i lejligheden, jeg tror sgu ikke, at nogen er der. Han er væk i dagdrømmer, altså det er ikke normalt. Han har ingen respekt for autoritet. Han er også dårlig socialt, hvordan skal vi nå. Sender vi ham ud på legepladsen. Altid slagsmål for mange, til vi kan tage os af dem som min. Ja, yeah. Okay, opsag, han passer ikke ind her. Det blev ude i skole i går, når jeg fik min karakter. Oh yeah, sådan. Og du var endda lidt forkølet også. Ja. Yeah. Så selvom du lyder super sej, så skulle jeg i hvert fald lige få med, at du er en lille smule forkølet, så hvis der er nogen, der godt kunne høre det, så er det altså rigtigt. Yay. Jeg står her sammen med Tobias TKB og hans lille vose. Den er så sød. Er det din yndlings vose, eller hvad? Ja, han er så dejlig. Har I flere dyr? Det er jeg faktisk ikke. I har kun den her hund, ikke? Ja, vi har en dejlig hund, og han gør lige at kysse. Okay, ja, det kunne jeg så lige se. Og nu er vi faktisk nede i Tobias TKB's øverum. Og Tobias, det her du går og hygger dig med og finder på nogle nye sange, eller hvad gør du hernede? Ja, eller øver du bare i sangen, eller hvad? Det hernede, jeg øver mig i sangen og rapper og synger, og nogle gange spiller jeg guitar. Er du god til at spille guitar? Nej, jeg øver mig. Okay. Så hvis vi lige sådan går rundt her, så kan vi se, at det er faktisk et ret stort rum, må man sige. Så der er jo plads til, at du både kan udfolde dig, samtidig med at du synger, kan man sige, ikke? Ja. Bruger du det også meget til det? Mm-hmm. Meget. Jeg bruger det til for eksempel at danse ind, og ja. Når jeg laver koreografi og sådan noget. Du har nogle dansere tit, når du optræder, ikke? Ja. Og er de samtidig herhen og øver sammen med dig, eller hvad? Nej, men hvor godt nok lige i København. Nå, okay. Okay. Men du øver selv her? Jeg øver selv. Okay. Så står jeg her sammen med Tobias foran alle hans medaljer og ting, han ligesom har vundet. Og Tobias, prøv lige at fortælle lidt om det du har her. Ja, alle de medaljer, der er på den her side, det er nogle medaljer, jeg har vundet i gymnastik. Ja, der er en del. Ja, og det her, det er min søsters. Ja. Og herover der har vi en guldplade, som jeg fik af Ankerstjerne til min første koncert. Det er da sejt. Den har han så givet mig, og der er skrift på, hvor der står guld, Tobias Brix, for selv over 10.000 albums af Ankerstjerne for os. Så det var ret stort, at han kom til min allerførste koncert og gav mig den her guldplade. Ja. Og det var ret stort, og jeg har også en video af det. Men det var en ret stor koncert. Mm. Og heroppe øverst, som I nok kan se, så fik jeg også en gave af min søster, som betyder lige så meget. Den gav hun mig efter den koncert. Så han været nødt til at købe til mig. Fedt. Super. Det ser da godt ud, det her.
det er faktisk inden af haven, altså der hvor Tobias TKB han bor. De har sådan en lille sø her, en dam eller hvad man kan kalde det, og det ser da super hyggeligt ud. Jeg er på tur sammen med Tobias, og han har valgt sådan en lidt anderledes sti her ned til ja, åen, ikke? Det er jo en å. Ja, er du tit hernede? Ja, du kobler lidt fra. Ja, den er lidt vild den her vej, Tobias. Hold da op. Jo, det er mega hyggeligt det her. Prøv lige at se, det er jo næsten at komme ud i sådan lidt safari-agtigt nærmest. Hvor der er krokodiller, og man kan næsten forestille sig, at der er krokodiller hernede, ikke? Ja. Så fik jeg så fat i en gren, der sådan hang derude. Okay. Fedt. Ej, det er så hyggeligt hernede. Du er tit hernede, er du ikke der? Jo. Ja. Er det sådan, når du skal samle dine tanker og lade op til, når du skal optræde næste gang og sådan noget? Ja. Den er fuldstændig knækket. Den er fuldstændig knækket. Det er lidt jungleagtigt det her. Det er det altså. Prøv lige at se. Ej, det er jo... Vi kigger lige på skøjteløber her i vandet. Og Tobias han har meget styr på det der med skøjteløber. Prøv lige at fortælle lige lidt om. Det er jo egentlig bare et lille dyr, som kan flyde på vandet, på grund af at den har nogle små hår på hver sin ben, som indeholder nogle små luftpuder, som altså gør så, at den bliver holdt over vandet. Okay. Og den måde, de jager på, det er ved at mærke bølger i vandet. Nå. Jamen, det var da egentlig også meget praktisk. Så hvis du for eksempel tager noget meget, meget småt og kaster i vandet, så kan du se, at skøjteløberne faktisk kommer hen imod det. Okay. Jamen ved du hvad, jeg lærer jo noget af dig, Tobias, i dag. Vi er her, hvor der er en mega flot udsigt ned over vandet. Og Tobias, hvad tænker du, når du kigger hernede over? Altså, det var her mig og min far fra min lille søster, vi altid stod og kastede pinde ud over, og så vi, hvem der kom længst ud. Ja. Og det har altid bare været så hyggeligt, at jeg var sådan så stille og roligt. Ja. Nu kan vi se min hund der andet, så der har vi vandet her. Har man ikke også meget brug for at koble af, når man nu er sådan en super rapper som dig, som både skal optræde, og du er super god til idræt eller gymnastik og alle det der ting? Altså, du er jo på farten hele tiden, så har man også brug for at koble fra, ikke? Jamen, så er det jo rart, at man bare sætter sig ned og slapper af. Kan du så forestille dig, hvis du ikke havde det her at slappe af i? Det ville nok være svært, fordi jeg går herude sådan 2 gange om ugen eller sådan noget. Okay. Og bare sidder og kigger. Det synes jeg, det havde ikke. Ja. Det kan jeg godt forstå. Han er nu er videoblog nummer 30 slut, og det var jo simpelthen en fornøjelse at være på besøg hos dig, Tobias. Det var rigtig hyggeligt. Ja, og jeg har i hvert fald fået set det område, som du både, hvor du både bor og går tur og slapper af og sådan nogle ting. Ja, det er rigtig hyggeligt. Og hvis nu, at de her kære seere, de skal lige gå ind og tjekke dig ud, hvad gør de så? Så kan I søge på YouTube, Instagram, Snapchat og Instagram, der hedder jeg Tobias_TKB. YouTube, Facebook og Spotify, der hedder jeg Tobias_TKB. Fedt. Så ved I det derude. Men kan I hygge jer, og vi ses jo snart igen. Hej hej.